Hvordan har I det med moskéer? Jeg har det ikke sådan overvældende godt med moskéer. Pia Kjærsgaard udviser fra begyndelsen nul-tolerance. Pia? Det er jo ikke noget, jeg er specielt tilhænger af. Hvis vi skal, så skal vi. Altså, hvis det er det, det skal vi. Jeg er flindrende ligeglad. Må jeg spørge noget? Ja. De kvinder, der er her, kan de dansk? Demokrati er kunsten at tale sammen, argumentere, lytte og blive klogere. Det nu ved jeg, kender jeg dem ikke, så det ved jeg ikke. Jeg er flimrende ligeglad. Den øverste chef. Nej! Jeg vil gerne snakke med Søren Pind om det her. Det her, det ender galt for Pia.